alle sammen, og velkommen til denne her vlog. Min første vlog her på... jeg tror ikke det er min første, jeg ved det ikke. Glem det. I dag der er jo cykel. Det regner, men jeg tænkte, der er da ikke mange folk, der laver cykelvlogs i regnvejr, så i hvert fald ikke i sommerferien. I dag, ja, som sagt, det er jo cykel, og der vil jeg lave en vlog. Jeg ved ikke, hvor god den her vlog bliver. Den bliver optaget, eller bliver redigeret med iMovie, som jeg har til min telefon, yes. Hvad hedder det? Ja, den bliver redigeret med iMovie, og lige nu, der cykler jeg i en skov med nogle smalle veje. Der er brede veje også, men lige nu kører jeg på en smal vej. Wow, shit. Og jeg er selvfølgelig en bedre cykel end mor, så jeg kan vælge at slå min bedre hoved. Det skal man huske. Wow, a big trash dam. Shit, man. Shit. Ja. Hvis der var nogen, der gerne ville lave en baggrund til mig på YouTube, så må de meget gerne det. I skriver bare til mig på privat besked, så kan vi sagtens finde ud af det. Så kan jeg sende nogle krav af det, men yes. Nu vil jeg lige... shit. Nu kommer der en lille bak, så jeg stopper lige videoen og kommer tilbage. Velkommen og velkommen tilbage. Ja, som sagt, vi er tilbage. Og jeg kører rimelig hurtigt rundt her. I den her skov. Der var lige en masse bakker, så havde jeg lige filmet 9 sekunder. Så kom der en sump eller sådan en anden sjovt noget agtigt lignende. Og så gav jeg simpelthen ikke til at stoppe den igen, og så klippe alt det ind. Det tager 100 år, så skal jeg klippe små 9 sekunders video ind hele tiden. Men faktisk så er der gerne med at sige, at hvis jeg har nogle forslag til en YouTube-video, jeg kan lave, så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarerne. Også meget kan ask mig spørgsmål. Og abonner, hvis du synes, jeg laver godt arbejde. Så må I meget gerne abonner deroppe, tror jeg, eller deroppe, det ved jeg ikke. Finder ud af. Men hej.